Og jeg vil sådan set godt dvæle lidt ved kærligheden. Det er egentlig et dejligt udtryk, som man hører for sjældent. Jeg vil dvæle lidt ved kærligheden. Og jeg synes, den mest spændende side af kærligheden, det er faktisk den mørke side, jalousien. Det er den, der er mest interessant udefra set at arbejde med. Jalousien, som kan få os til at sige og gøre de mest mærkværdige ting. Især mænd kan slet ikke håndtere. Mænd bliver mange gange, når de bliver jaloux, ligesom forkælede børn, de står og stamper og jeg vil og sådan noget. Kvinder, de kan mere sådan, de kan lade som ingenting længe. Sådan. Fuldstændig cool, måske med et lille køligt smil, ikke? Der skal nok være mange mænd, der har tænkt, at det var egentlig billigt slukken. Men det er fordi, man så glemmer, at de arbejder på en anden måde. De er bare over en længere periode ondskabsfulde og giftige. Man skal nok få, det er ikke på den måde. I skal prøve at forestille jer, at en mand, han er alene hjemme, det er hen på eftermiddagen. Konen er et eller andet sted, han ved ikke, hvor hun er. Det er også lige meget, det er frit land, vi lever i. Hun plejer at være hjemme, så de kan spise til ved 6:30 tiden. Så han er nogenlunde forberedt på, hvornår hun dukker op. Han har sat vand over til kaffe, og hun kommer ikke, så den bliver ikke lavet. Og der går han. Der går han rundt der, og det kan han egentlig ikke rigtig forstå. Sådan plejer ikke at være. Klokken den bliver 7:30, hun er ikke kommet nu. Lidt urolig er han, og da den nærmer sig halv 9, der kan han ikke holde sig i ro mere. Der begynder han at gå rundt i huset, ud og ind i alle rummene, sådan meget, meget restløs. Og han har en lille, de har sådan en lille overvægtig hund, der går lige i hælen på ham. I kender godt de hunde, der skal med ud og ind af alle rum hele tiden. Når de går over gangen, hvor der er linolen på, der siger klik, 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 klik. Eller. Når han så vender sig om og kigger på ham, så står han med det der blik, som hunden har. Ikke? Hvor er mor? Og han går rundt der, og det er faktisk ikke rart. Det kan være, han kommer forbi spejlet. Det er da virkelig noget, der gør afs. Jeg har selv et spejl derhjemme, hvor der er flyttet en gammel stodder ind. Det er egentlig så ubehageligt. Og han er så kontaktsøgende. Han vil have øjenkontakt hele tiden, hver gang man går forbi. Og jeg gider ikke, jeg vil ikke have mere med at gøre. Han er så. Der satte han sit ansigt helt tæt hen til mit og ville klemme noget ud her. Det var så ulækkert. Og en dag, hvor jeg sidder i en lænestol om aftenen og sover igen til en helt amerikansk film. Jeg ved, hvordan det kan være. Man sådan helt. Jeg har også savlet sådan, jeg var helt rød her. Så gik jeg ud på badeværelset. Der stod han derinde og prøvede at ligne klokken fra Notre Dame. Men man kan da selvfølgelig, jeg har også gode erfaringer med spejl. Et hotel, som jeg har boet på i mange år her i København. Der kom jeg en dag, så har de pludselig hævet værelsespriserne med 100 kroner per nat. Og nu, der hvor jeg kommer fra, den køber vi ikke bare sådan lige. Uden sværslag, vil jeg sige. Så vi tager det som et forhandlingsoplæg. Jeg vil gerne forestille mig noget, at vi kunne mødes på midten eller et eller andet. Men nej, sådan var det ikke. De var ikke til hverken at hugge eller stikke. Jeg siger, det kan da ikke nytte noget i. Det kan da være, at jeg kommer her med aftalt penge. Så det. Nå, jamen, jeg måtte godt skylde, sig. Der var ikke noget der. Og de har haft håndværkere, de har lavet så meget. De har blandt andet fået lavet sådan en lille springvand ud i receptionen lige bagved, hvor jeg stod. Sådan en lille granitting, hvor der plasker noget vand ud af. Egentlig ret ubehageligt, hvis man har lidt tendens til prostata. Og jeg sagde også, ved hvad? Det der, det vil jeg ikke give 150 kroner for. I må gerne lukke for vandet, når jeg går igennem. Og så skal også nok gå sådan her, så jeg ikke ser det. Men nej, det var ens for alle. De har jo også fået moderniseret værelserne. De har blandt andet fået sat nye spejle på alle værelserne. Så kunne jeg ikke finde på mere. Det var så det. Og da jeg kom op, så har de fået spejl fra gulv til loft. På et kæmpe stort spejl. Med sådan en kårefarve i. Sådan alt, hvad man så det bliver sådan en lille smule kårefarve. Det har jeg aldrig set før. Det var fantastisk. Jeg har været i bad. Kom i osen lidt af nøgen. Der stod der ind i spejlet en ældre græsk gud og kiggede på mig. Det var helt fantastisk. Jeg tænkte også, det skal da være. Det er da maligt, de 150 kroner værd. Det var slet ikke sådan uappetitligt, som det nogle gange kan være. Men det var ikke det, jeg ville ind på. Han går rundt der, og det bliver sent, og han har rigtig skidt, og han ved ikke rigtigt. Hans første tanke, der kommer til ham, det er den der,
det her har jeg ikke fortjent. Det skal man ikke tænke, når jeg er over. Og så det næste er, hvis det skal til at være på den måde, så vil jeg nok hellere være alene. Så kører der lige sådan hurtigt film igennem hovedet. En fix lille lejlighed, der på magisk vis kan både ryddelig, og der er noget i køleskab og alt muligt. Men det er en kortfilm, for vi godt, sådan er det jo ikke. Altså, vi kender alle sammen folk af vores egen generation, der har realiseret den der drøm om at være alene. Og der går ikke ret mange dage. Så breder der sig en mærkelig duft i lejligheden, sådan af en blanding af død og fugtige aviser, og blande med noget makrelguff. Af en eller anden grund, så er makrelguff for enlige mænd, hvad Julio Iglesias er for kvinderne. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Man kan sige, havde det så været regulær makrel i tomat, altså regulær fisk i stykker, så kunne man forstå, men det er det, det der makrelguff, det er tykke fra fabrikken. Man kan drikke det med sugerør, det er noget mærkeligt noget. Og det kommer til ham, han kan godt huske noget, det er sådan, det bliver. Så har han egentlig kun én udvej, det er at prøve at være lidt stor i slaget. Tilgiv, slå en streg over, gå videre og sådan. Tilgiv, det er nu altid en ret god ting. Et af mine absolut yndlingsskriftsteder i det nye testamente, jeg vågner nogle gange med på læben om morgenen, det er det, der hedder, den, der synder mig, han skal mig tilgives. Det er godt. Det er godt at vide. Og han beslutter sig for, at han vil slå en streg over det her, og så vil han gå videre. Han prøver at øve sig lidt på, hvad han vil sige, når hun kommer. Står ind i stuen sådan, og prøver at sige, min pige. Det har han aldrig sagt før. Det beslutter han simpelthen sammen. Ej, det er for mig. Det virker overspillet. Men så skal vi ikke slå en streg over det her? Jeg elsker dig. Og der er sådan familiebillederne hen på Chateau, de er sådan helt... Det har aldrig været sagt i den stue før. Det kan slet ikke... De klinger helt forkert derinde. Så der er ikke en for harmoni i bunken af gamle LP-plader. Find et rigtig sentimentalt hit fra sidst i 50'erne. Og læg det på. Find et godt sted. Stil gramofonen på standby. Og når hun kommer, så i snart nøglen er i døren, så starter man, og så skal den tolke det, man vil sige. Så står man bare lige så stille, indtil det virker.